fire andre børn at lege med. Okay. Der er et par voksne dernede også. Kunne være nogen, de leger. Hva? Kunne være nogen, de leger. Der er det minifit, man er der. Er ja. Ja. Jeg venter også lige en til, at jeg er færdig. Ja, og det overvejer jeg også. Det overvejer jeg også. Jeg har ude i hvert andet minifigur. Jeg har snakket med Mathilde afregnet senere. Han har fået prisen. Vi var enige om, at han skulle betale for to kasser, og så fik jeg lige den. Og så fik jeg minifigurer også. We are open.